Tegn, skær ud og farvelæg med Cut It Out. Cut It Out-markeren tegner og skærer på magisk vis, så du kan kreere de vildeste ting. Brug din fantasi og lav lige, hvad du vil. Tegn, skær ud og farvelæg. Det er så nemt med Cut It Out. Det er sjovt at bruge den, og det er endnu sjovere at dele ud af alle de forskellige ting, som du kan kreere. Det er nemt og sjovt at tegne, skære ud og farvelægge. Alle kan være kreative med de magiske Cut It Out-markers.